her det er lige Miley. Hej, jeg hedder Miley, jeg er 12 år, bliver snart 13, det ligger sådan. Ja, hun er i hvert fald kameramand. Så det her, det er en dyr som en vlog. Yes, vi laver en vlog i dag. Inden for en time. You're a little bit of stew and I'm a princess. Oh, and now we have to learn so much to learn and see. Up in the castle with my new family. The golden royalty waiting for me. I'm so excited to be. Her den her hund, så finder jeg lige. Hvordan fandt hun så hurtigt? De ved sgu godt, hvad de vil have, Vi skriver bare flot. Hvad skriver så du på noget, eller hvad? Nej, jeg skriver bare. Hund! Okay, guys. Vi er i det samme land. Vi skal derover. Hvor? Vi går den forkerte vej, men ja. Okay, guys, så man kan høre musikken. Ja. Okay, nu filmer jeg lige, fordi du er rent lort. Ja, det gør jeg faktisk. Okay, se. Nu får jeg lige os alle sammen med, hvis nogen ikke gider gå. Okay, så vi står imellem mange mennesker lige her. Så vi filmer lige ind på Sophie. Jeg så mit ben, fordi jeg sprang for meget i går, så jeg går ikke så godt. Okay, så har mig lige brækket armen, og vi gør lidt sådan. Meget på nogen. Det gør du ikke. Okay, så vi alle sammen kender den her skov, og vi skal selvfølgelig ind og løbe i. Ja, det må vi ikke, det må vi. Nej, vi glemmer Nick, må vi gerne løbe derinde. Så der er den her skov. Okay, så vi er på vej over og sætte vores billetter ind. Du skal altså op i tieren. Okay, vi er på vej over til det der sted, vi skal være. Og så skal vi op i tieren. Vi skal op i tieren. Nej, vi skal op i tieren som det første. Vi har ikke prøvet noget lige nu. Vi går ind og i tieren. Ja, yes. De der mennesker er der. Vi skal også her. Okay, vi skal sige hej til den anden. Også det hele herovre. Prøv at se, nu kommer der helt langt fra videoen. Det er strømmevejen. Vi skal op til Emma. Vi havde en omvej, vi skulle have gået ind i Wild Asia. Når vi skal lige til det her legetøj, den okay, nu står vi for tieren. Og det her, det er også før tieren. Ja. Og lige nu står vi bare lige og venter på nogle så det er lige vores ansigter. Okay, lige tilbage. Det her, det er også efter tieren. Vores hår, altså vi har ikke gjort noget ved det lige. Nej, det er sådan her det efter. Vi har lige prøvet den 2 gange. Ja, og vi filmede. Og den anden gang, der sad vi sådan her. Ja, seriøst, vi holdt ikke ved, og det var fucking sindssygt. Okay. Jeg får presset min lår op mod det der. Nu skal vi over på juvelen, så vi ses bare der. Okay guys, vi har købt cowboyhatte, og of course... Det er nogle fede hatte. Ja, mange tak. Og så skal vi have på sidste skoledag, fordi det er meget sejt. Vi har lige været hen i piratfiskene, og vi blev syge. Altså, min sko er helt gennemblød. Den mine og min sokker. Nå, men vi går over til kameramandens mor og får noget tøj, fordi... Ja. Okay guys, så vi sidder i den her karuseller, og Emma, hun hader den her. Men jeg hader den. Okay, så nu laver vi lige tempoflik, okay? Jeg har lige ondt i mit ben, så det gør, hvad det bliver dårligt. Nu er det væk. Vi laver tempoflik, okay? Okay, så vi skal over i badelandet. Yes. Men vi kommer ikke til at filme der, for det må man ikke. Men man kan ikke have en telefon med i badelandet. Nej. Så vi vender bare lige tilbage, når vi har været i badelandet. Yes. Hej. Hey guys, der er gået lang tid siden vi filmede, men vi har været ude at bade. Ja, og det er vildt lang tid siden, det er vildt lang tid. Ja, men vi har haft en masse sjov. Ja. Vi har lige været prøvet dragkongen. Og vi har lige prøvet, altså jeg tror vi har prøvet det 4 gange. Og da jeg skulle klikke min sæle op, ikke? Så sådan, jeg panikkede lidt, og så sådan, så jeg så knækkede mine fingre. Ja. Så ja, vi er på vej over og prøve træstammerne. Bye! Nej, nu. Vores plan er nu træstammer, vikingeskib, Thors hammer, og så skal vi og så skal vi nå tieren til sidst. Igen. Ja. Vi har brugt den. Ja. Den er lige der!
og Emma, vi har lige fået sådan en her. Med sådan nogle karamelstykker på med Nutella og gelé. Og så vi, hun er ved at få en... Ja, tak. Nej, jeg mener også ikke på den. Oh my god, sorbet. Hembær sorbet. Prøv at se, hvor mange der er. Oh my god. Smag. Så vi sidder i den her Wild Raft River. Ja, altså jeg er der våd. Den er sygt våd. Ja, og vi har lige købt nogle Pink Ladies. Ja. Det har vi sgu da sagt, for det er yes. Men lad os bare komme ind. Der er en halfway feed. Okay. Okay, nu går vi ned. Oh my god. Hvorfor lader det allerede våd? Bro, det her det er som om man dør. Hvis det her var ikke... Nej. Der kommer sådan en rum ned os. Ja. Jeg vidste, at de ville komme. Jeg vidste. Det var lige da han havde sagt, at I må ikke rejse op. Jeg blev... Film! Ja, jeg gør sgu da så. Nej, ikke mig. Jeg så lige før, der kom vand et eller andet sted her. Det tror jeg. Jeg er ikke sikker. Hold jer væk. Nu har jeg sådan helt ondt her. Gå, Jesper. Nej. Oh my god, Chino! I don't want to køre bagen. Say! Shit, det her er overhovedet ikke hyggeligt. Jeg synes, det er meget hyggeligt. Er det meget hyggeligt, det her? Det kan jeg godt se. Nej. Der er kamera. Hej. Mit ben røg ind i den her matrice. Der kommer også vand her. Ja, det kan jeg ved jeg. Fuck, jeg slog mig. Uheldigt. Det er ikke her. Prøv at bo her. Prøv at bo Der er her. sådan en. Skal ikke han til os? Vi har glemt, at vi er lige fra vand. Vent nu. Hvem der? Det gør de bare slet ikke. Kom. Vi vender lige tilbage. Okay. Vi har lige fået med. Jeg har fået kyllingepølse. Første slag pølse. Rød.
Skal du ikke have noget? Nå, jeg har fået pastasalat, kyllingesmoothie, pølse, brød og en iced tea. Jeg har fået kyllingesmoothie og pastasalat. Okay. Hej. Hej guys. Det her var sådan her. Ja, nu er vi på vej hjem. Og vi er mega trætte. Ja. Vi er helt trætte. Vi ses chicken nuggets.